Der er nogen, der siger, at Johannes åbenbaring er meget, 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 meget svær. Og engang så er det faktisk noget, som Jehovas vidner de brugt til at vinde folk med. Så de kom til folk større, og så bankede på, og sagde, forstår du Johannes åbenbaring? Så tænkte folk, nej, den forstår jeg godt nok ikke. Det gør vi. Det var så dengang, folk ligesom også vidste lidt mere om Bibelen, om vi havde også et samfund, hvor at folk, børn i skolen, havde kristendomskundskab og lært noget om kristendom. Ikke? Altså, det er et stykke tid siden. Ikke? Så det er nok ikke det, som Jehovas vidner bruger til at komme ind i folks hjem mere på. Men stadigvæk. Hvad hedder det? Johannes åbenbaring kan være svær at forstå nogle steder. Der hørte jeg om nogen, der havde været på en eller anden bibelskole. Og det var så over i USA selvfølgelig. Ej, det var også bibelskole her i Danmark, vi kalder dem bare højskoler. Men det var sådan, de havde haft en lærer, som havde virkelig undervist i Johannes åbenbaring, og det var virkelig, wow, og det var sådan, altså, underviseren har givet den, han har virkelig gået ind for det, ikke? Men eleverne, de var sådan helt forvirret bagefter, tænkte, vi fatter ikke en hat, vi fatter ingenting. Så de tog over og spillede basketball, det er derfor, jeg sagde, det var i USA, ikke? Fordi i USA, så går man og spiller basketball, hvis det er Danmark, så spiller vi fodbold, ikke? Gør du ikke det? Ja, jeg gør ikke, jeg gider ikke det. Okay. Så de spillede basketball, så det så, at pedellen, han sad over i hjørnet og læste i Bibelen, og så tænkte han, hvad læser du? Hvad læser du? Jamen, han læste Johannes åbenbaring. Nå, forstår du den? Ja. Okay. Hvad fortæller den så? Jesus vandt. Ah, ja, det var meget enkelt, ikke? Det er der i hvert fald til at forstå. Der er ting, der er svært at forstå i Bibelen, men at Jesus vandt, det er i hvert fald ret tydeligt, også i Johannes åbenbaringen. Så jeg prøver at holde mig til de kapitler, som jeg ligesom også synes, det kan jeg godt sige lidt om. Og det bliver så om de syv breve til de syv menigheder. Men det er jo den sidste bog i Bibelen, det er faktisk også den sidste bog, der bliver skrevet til Bibelen. Og den blev skrevet af Johannes, apostlen Johannes. Han er ret gammel på det her tidspunkt. Han er så gammel, at han er den sidste apostel, der er tilbage. Alle de andre er døde, og de døde ikke nogen. De døde ikke af alderdom eller sygdom. De blev alle sammen martyrer. Nogle af dem blev korsfæstet, ligesom Jesus selv gjorde. Nogle af dem blev spydet. Nogle af dem blev også revet i stykker. Bartolomæus, han blev flået først, og derefter korsfæstet, hvilken er en ret uhyggelig død. Dem, der er døde på de mest behagelige måder, det var så Jakob og Paulus, som begge to blev halshugget. Jakob, da han skulle halshugges og henrettes, så den mand, der havde anklaget ham, og var årsag til, at Jakob skulle henrettes, han omvendte sig. Han så Jakobs kærlighed til Gud. Han så, at han bare ikke ville give op. Han så Jakobs håb om det evige liv, og han omvendte sig og sagde, jeg vil henrette sammen med dig. Så han døde sammen med den mand, han selv havde anklaget, og vidste, hvad det kostede os. Paulus, han blev halshugget, fordi at han var romersk statsborger. Hvis man var romersk statsborger og skulle henrettes, så havde man krav på ikke at blive korsfæstet, fordi det var kun for ikke-romerske borgere. Så der var nogle fordele lige at være romerske statsborger. Og han fik også en ordentlig retssag, trods alt. Ikke? Johannes, han dør af alderdom, 88 år gammel, på en ø, der hedder Patmos, hvor han er i fangenskab. Og Patmos er den tids svar på Alcatraz. I kender godt Alcatraz, ikke? Udtaler jeg forkert eller sådan noget? Alcatraz, okay. Anyway, Alcatraz, det var så øen, fangeøen, du ikke kunne flygte fra, som lå ud fra San Francisco. Du havde nærmest ikke nogen chance. Der var så, man siger så, der er fire, der lykkedes for alligevel, ikke? Fordi det fik fat i nogle remedier, som gjorde, at de kunne lave en gummiflåde af en eller anden art, ikke? Og de kunne godt lige komme ud. Det er så lave flere film om, tror jeg nok. På Patmos, det kunne du ikke der. Altså, det er en ø i Middelhavet. Det lyder sådan meget lækkert, ikke? Altså, vi tænker, Kypern, Mallorca, Kreta, dejligt, ikke? Nej, ikke Patmos. Fordi, altså, der var nogle fordele ved at være fange på Patmos. Du blev ikke spærret inden. Du kunne få lov til at gå frit rundt. Hey, jeg har det meget fint her. Men du kan ikke flygte. Hvorfor?
Der var ikke nogen træer, der var ikke nogen rigtig sådan vegetation. Det var bare klipper. Der var marmor. Og hvem har lyst til at lave et skib af marmor? Hvis den sejler et eller andet, så knæk, så er du på den, ikke? Nå, der var faktisk, med andre ord, så var det ikke rigtig noget håb. Var du først kom hen på Patmos, så var det bare færdig arbejde, ikke? Romerne sørgede for, at du fik noget mad. De tvang dig også til at arbejde med at hugge marmor ud. Spændende. Men tænk at være på en fangeø, som var så perfekt, at der ikke var nogen grund til at tænke på at flygte, for der var ingenting, du kunne bruge til at flygte. Det var der ikke. Der sidder han, den sidste tilbage af de apostle, den sidste tilbage af dem, der gik sammen med Jesus dengang, og blev særligt udvalgt. Og han kunne tænke sådan her, var det det? Var det det? Det gjorde han ikke. Han havde stadigvæk et håb, på trods af omgivelserne, på trods af, at det ikke rigtig var nogen, noget grønt at se på, så var der håb stadigvæk. Han havde ikke givet op, på trods af en tilsyneladende håbløshed. Og der var også en ting, der manglede nu. Bibelen var ikke skrevet færdig. På det her tidspunkt havde man ikke samlet alle dele af det nye testamente, men man faktisk samlet nogle dele af de der siger, det er først omkring 350 eller sådan noget, ikke? Det er en skrøn, som folk har lavet, som folk, som ikke vil tro, at Bibelen er troværdig. Man var begyndt at samle skriftstedet sammen og få det til at give mening. Den her Johannes' åbenbaring er sjovt nok filmatiseret. Og jeg tænker, det må da godt nok være noget af det mest besværlige at lave om til en film. Eller det var en del af en tv-serie, som europæiske tv-selskaber gik sammen i 90'erne, og de sluttede vist af i 00'erne, hvor de simpelthen gik igennem Bibelen fra start til slut. Altså lige fra Mosebogen, første Mosebog med skabelsen af Adam og Eva, du har Abraham, og du har David, og alle mulige ting, der sker, og Jesus, og du har Paulus igennem apostlenes gerninger. Meget, meget fascinerende, og den slutter af med Johannes' åbenbaring, som er faktisk usædvanligt godt lavet, synes jeg i hvert fald, ikke? Nu kan det godt være, at jeg er selektiv hukommelse. Og det var så med skuespilleren Richard Harris, som også spillede. Men de kaldte Hest, var det vist, ikke? Og så Cassandebroen, sådan nogle ting, ikke? Og det var en meget kort tid før han døde, og han spiller den her rolle ret overbevisende. Så man skulle nærmest tro, at han var påvirket af det, ikke? Det ved jeg jo ikke, men altså. Anyway, jeg synes faktisk, det var en fascinerende, godt lavet serie, som de her TV-selskaber gik sammen om at lave. Så han er ikke givet op. Og så møder han Jesus igen. For sidste gang, før han skal herfra, der kommer Jesus til ham på den her håbløse ø. Fordi han skal skrive noget. Han skal skrive åbenbaringen, og han skal også skrive 7 breve til 7 udvalgte menigheder. 7 breve til 7 udvalgte menigheder. Hvorfor dem? Jeg kunne faktisk godt forestille mig, altså det her, det var rigtige fysiske menigheder, som var i samfundet på det her tidspunkt. Jeg kunne godt forestille mig, jeg ved, at det var nogle af de andre menigheder, fordi der var også andre menigheder, som tænkte, hvorfor får vi ikke nogen breve? Og så havde de måske set nogle af dem og tænkt, okay, det var vist godt, vi ikke fik nogen alligevel. Men de her breve er til alle menigheder. Hvorfor er det 7 menigheder? Jamen, vi har også brevene, som bliver sendt til af Paulus. Det er også 7 menigheder der. Det er ikke 7 breve, men det er 7 menigheder. Og vi har det der med, at 7, det er en helhed. Så det er for at repræsentere alle menigheder. Og ikke nok med det. Nogle gange så kan kristne være sådan her. Ja, yeah, hvis man er sådan lidt kritisk, ikke? Jeg kan godt være sådan en lidt kritisk person over for noget kirkehalløj, ikke? Og så kan folk sige, ja, men der er jo altid noget at klage over, der er jo altid et eller andet galt. Ja, det kan godt være. Men af de 7 menigheder, Jesus skriver til her, så er der 5 af dem, han kritiserer, og der er 2 af dem, som han ikke har noget at kritisere. Han roser dem faktisk. Det betyder ikke, at alting var perfekt i de 2 menigheder, som han roste. Nej, men tænk at være i en menighed, som Jesus roser. Det kan altså gøre. Det er altså ikke bare et eller andet,
så man tænker, det kan overhovedet ikke lade sig gøre. Nej, vi ser det i Guds ord. Men lad os prøve at læse fra kapitel 2 i Johannes åbenbaring og fra vers 1 til 7. Jeg beder lige først. Tak Jesus, at du har givet os dit ord. Tak, at du ønsker, at din menighed skal kende dig og kende din vilje, og at vi skal vandre med dig. Bed om, at du ikke må give op med os, men at du må fuldføre dit løb med os, og vi må fuldføre vores løb med dig. I Jesu navn. Amen. Skriv til englen for menigheden i Efesos. Dette siger han, som holder de syv stjerner i sin højre hånd, han, som vandrer mellem de syv guldlysestager. Jeg kender dine gerninger og din møje og udholdenhed, og ved, at du ikke kan døje de onde, og at du har prøvet dem, der påstår at være apostle, men ikke er det, og har fundet, at de lyver. Du har udholdenhed og har døjet mig på grund af mit navn, og er ikke blevet træt. Men jeg har det imod dig, at du har svigtet din første kærlighed. Husk derfor på, hvorfra du har faldet, og omvend dig og gør de gerninger, du først gjorde. Ellers kommer jeg over dig og flytter din lysestag fra dens plads, hvis ikke du omvender dig. Men det fortrin har du, at du hader Nikolaiternes gerninger, som jeg også hader. Den, der har ører, skal høre, hvad ånden siger til menighederne. Den, der sejrer med at give og spise af livets træ, som står i Guds paradis. Englen for menigheden i Efesus. Alle de her syv breve bliver startet med at skrive til englen. Og det er ikke sådan en rigtig engel. Det er man meget enig om i bibelkommentarerne, at det er forstanderen, det er lederen af de her kirker, der er tale om. Ikke? Fordi en engel betyder også en budbærer. Så det er den person, at det er skrevet til det her. Men samtidig er det også skrevet til hele menigheden. Efesos var jo et interessant sted. Du havde en af antikkens syv vidunder der, Artemis-tempel, som var et tempel for gudinden, frugtighedsgudinden, frugtbarhed. Artemis? Artemis hed hun også. Ja. Okay, og ikke Diana? Og Diana, ja. Okay. Og det var sådan meget promiskuøst sted, ikke? Altså der foregik en masse underlige ting, hvad den del angår. Og de elskede det her sted, hvor de kunne, de indfødte dem, der boede der ikke, fordi de brugte også tiden på at sælge souvenirs. Man kunne virkelig få nogle ret seje souvenirs, som skulle ligne det der Artemis tempel der, ikke? Og det var der nogen, der blev super over på et tidspunkt, fordi at Paulus han prøvede så godt, at folk holdt op med at købe deres souvenirs, ikke? Så, men det var det. Det var en lille ting, ikke? Men det her sted var så ukult og moralsk forfalden, at der var virkelig brug for en kirke, ikke? Og når man havde en kirke i stedet, hvor det var så mørkt åndeligt som i Efesos, så er det altså godt nok også vigtigt, at man ved, hvad er Guds lære? Hvad er den bibelske lære, så vi kan holde til den og kan holde os fra det onde? Det var faktisk ret vigtigt. Det var noget, de var gode til her. Og de vidste ovenkøbet, at det her var rigtig, rigtig vigtigt. Og de får også ros for det. Jeg kender din gerning og din møje og udholdenhed. De havde ikke givet op, på trods af det her, det var virkelig op ad bakke, det meste af vejen. Så gav de ikke op. De kunne ikke døje de onde. Og ovenkøbet så er der kommet folk forbi, som sagde, at de var apostle. Og så er det testet, at man fundet ud af, nej, de er ikke apostle. Dem har vi også i dag nogle gange. Der er folk, der kommer og siger, de er apostle. Jeg har endnu ikke fundet en apostel i dag, altså, som kalder sig apostel i dag, som ikke besidder den her fejl. De snakker kolossalt meget om den selv. Ikke? Sådan. Nogle af argumenterne for, at det ikke findes apostel i dag, kan man sådan, de er lidt besværlige nogle gange, synes jeg, ikke? Så jeg vil sige ikke, at man bare ikke kan sige, at du kan ikke være apostel i dag. Personligt er jeg ikke tilhænger af det, men det er jo så, hvad det er. Ikke? Men, hvad hedder det? Men min erfaring er bare altid, folk, der kalder sig apostel i dag, har den der tendens til at sige, jamen så sagde Gud til mig, og så gjorde jeg det, og sådan, jeg er så sej til sig. Ikke? Det var helt fantastisk, hvad jeg oplevede. Ikke? Og jeg tænker bare, hvis du virkelig er en Guds apostel, hvis du er en Jesu apostel,
så handler dit liv ikke om, hvad Gud sagde til dig, og hvor stor, hvor fantastisk du er. Så handler det om, at du peger hen på Jesus Kristus. Det er din opgave. Og det var, hvad Bibelens apostle gjorde igen og igen og igen. Og når vi læser, hvad Paulus sagde, når han stod over for folk, også over for fine folk i de rigtige positioner, han brugte ikke sin apostelstatus til at sige, hør om de fantastiske ting, jeg oplevede her. Han kom nogle gange ind på det, men gik hurtigt videre og pegede på Kristus. Det var ikke sådan, at han skjulte de ting, som Gud havde sagt til ham. Nej, han brugte dem ikke som et argument til, at han skulle være større end andre. Han brugte dem til at vise og pege hen på Jesus Kristus. Det var så vigtigt for ham. Også Peter på pinsedag, ikke? I stedet for at snakke enormt meget om den oplevelse, han lige har haft, nej, så går han videre med det samme og viser, hvordan skriften selv i det gamle testamente peger hen på Jesus Kristus, som er Messias. Og han bruger skriften til det. Rigtige apostle peger på Jesus, hvis de endelig skulle være apostle. Men de har fundet ud af, at det her, det ikke var rigtige apostle, det var bare nogen, der førte sig frem for deres eget navns skyld. De havde udholdenhed, og Jesus, han roser dem for det, og så siger han alligevel det her. Men jeg har det imod dig, at du har svigtet din første kærlighed. Og så er det, at man tænker, hvad er der lige sket her? Måske er det bare blevet hverdag. Måske er der bare gået trummerum i den. De går stadig op i det. Der er en eller anden ting med, at de går så meget op i den sande lærer, at de har glemt ham, som den sande lærer kommer fra. Ja, at de har glemt ham, som den sande lærer kommer fra. De har sendt, de har glemt ham, der gav dem den sande lærer, og går for meget op i læreren. Jesus siger ikke til dem, at læreren ikke betyder noget. Tværtimod, men hvis de glemmer ham, og hvis de glemmer at være sammen med ham, så er læreren, det som Paulus siger, så er man, som hvis man ikke har kærlighed, jamen så er det som et rungende malm. Ikke? Så det er ikke nok. Og han siger til dem, I skal omvende jer og komme tilbage til deres første kærlighed til Kristus. Hvordan kan man gøre det? Og det er faktisk nogle gange lidt svært. Nogle gange så bliver jeg faktisk træt af min kone. Nogle gange så synes jeg, det er sådan, ikke? Og nu siger jeg noget, som kommer bag på, ikke? Nogle gange så bliver min kone også træt af mig, men det, jeg ved godt, det kan være svært at forstå, men det sker nu. Men okay, når jeg bliver nogle gange træt af konen, og det jeg tror, der er også andre, der prøver det, jeg har faktisk fundet ud af, at der er én ting, der virker rigtig godt, og det er at søge hende igen, og søge hendes nærhed og selskab og snakke med hende, af hinanden og holde hinanden i hånden, og lære hende at kende. Fordi der var også en årsag til, at jeg blev forelsket og valgte at elske min kone en gang. Hun er dejlig. Og så tænk at finde ud af det igen og igen og igen i løbet af tiden. Ikke? Det var faktisk ret dejligt, at det kan lade sig gøre. Og det er jo egentlig meget enkelt. Altså, jeg tror faktisk, det er det samme, vi har brug for at gøre med Jesus. Hvorfor blev jeg egentlig en kristen? Hvorfor valgte jeg at sige ja til frelsen? Hvorfor valgte jeg at sige ja, da Jesus han kaldte på mig? Og se, at jeg kom til at se igen, at årsagen var, at jeg var elendig. Jeg var uden håb. Jeg var en synder, som der ikke var noget, som ikke kunne i egen kraft. Og der var kun én ting, der ventede mig. Det var dommen, som jeg ikke ønskede. Og på trods af, at jeg var fjende af Gud, så valgte han alligevel at komme til mig. At se den kærlighed, som Jesus har til os, på trods af den mangel på kærlighed, vi havde til ham, det gør, at det er svært at lade være med andet end at elske ham igen. Søg Jesus. Bliver man nogle gange træt,
som kristen? Ja, og nogle gange, fordi vi er mennesker. Men Jesus, han har jo ikke givet op med dem her. Han siger, kom tilbage til mig, og det kan. Så vi, vores opgave er at komme tilbage til Kristus igen og igen, og se, hvem han er. Og det er faktisk endnu en årsag til, at det er faktisk vigtigt at have en god teologi. Og jeg ved godt, nogle steder, så siger man, vi går ikke ind for teologi, fordi det udtales teologi. Vi vil have teolog op. Okay, idiot, undskyld. Teologi betyder læren om Gud. Du har brug for at forstå læren om Gud. Ikke? Okay. Og når du har læren om Gud, så kan du også finde ud af, hvorfor der er grund til at elske Jesus. Dem der bare siger, jamen jeg føler bare, at Jesus er så dejlig, og Jesus giver mig et nyt liv, og gør, at jeg har lyst til at danse. Det kan du ikke bygge dit liv med Gud på. Det kan du ikke. Det er bare følelser. Du har brug for at finde ud af, hvorfor at du har brug for Kristus. Fordi hvis du ikke finder ud af, hvorfor at du har grund til at glæde dig, fordi at du er en synder, der er blevet frelst af noget, så ved du heller ikke, hvad der er grund til at glæde sig over. Og det er vigtigt. Vi har brug for at vide, hvorfor der er grund til at glæde os over Jesu Kristi frelse. Husk derfor på, hvorfra du er faldet, og omvend dig og gør de gerninger, du først gjorde. Ellers kommer jeg over dig og flytter din lysestag fra dens plads, hvis du ikke omvender dig. Det er egentlig ret hårde ord, det her. Og alligevel, så viser Jesus også her med det næste. Men det fortrin har du, at du ikke hader nikolaiternes gerninger, som jeg også hader. Det er ret sjovt det her, fordi de af der kender mig, I har også hørt mig sige, at en af årsagen til, at Jesus taler, som han gør, og nogle gange taler sådan på en måde, som man ikke er særlig moderne, er fordi Jesus ikke har læst kommunikation på universitetet. Ikke? Så, men det er som om, lige her gør han det lidt alligevel. Lad være med at give op. Giv dem lige den der. Men det fortsat har du, at du havde nikolaiternes gerninger, som jeg også havde. Det er faktisk sådan en udrakt arm til dem også. Ikke? Fortsæt med det her også. Ikke? Han siger ikke, I skal stoppe med det her. Gør det her fortsat. Hvem er de der nikolaiter? Det jeg så kigger lidt på. Det var nogen, som sagde, at det at være en kristen, det er kun en åndelig ting. Du kan sagtens være en kristen og leve i synd samtidig. Bare du elsker Gud. Altså, bare du elsker Jesus. Så du kan leve dit liv fuldstændig, som du selv har lyst til. Det har ikke nogen konsekvenser. Bare du elsker Jesus. Det lyder lidt som, ja, undskyld mig, nu sætter jeg tal på, 90% af folkekirkens præster. Altså, seriøst. Det siger de faktisk, ikke? Og, hvad hedder det? Jeg talte lidt med min kone om det her i går, eller også var det i forgårs, jeg husker ikke så godt mere. Men danskere har en tendens til, at vi kan godt lide kristendom. Man synes, kristendom, det er fint nok, ikke? Altså, vi kan også have sådan en wannabe-kristendom. Jeg tror på Gud sådan på min egen måde, ikke? Og leve mit eget liv, det er jo det er godt nok. Jamen, jeg har bare brug for at have et eller andet tro på sådan et. Også når det giver mig sådan lidt et håb, og det giver mening i tilværelsen, ikke også? Og så bare sådan kan hygge mig og have sådan en hyggetro, ikke? Og så kan jeg komme i kirke, når der er, hvad hedder det, konfirmation, eller en dåb, eller nogle gange til jul, ikke altid, fordi altså, det bliver for meget, ikke? Men bare sådan, det er sådan en hyggetro, ikke? Og så er jeg trods alt lidt åndelig. Den form for kristendom kan danskerne godt lide. Jeg tror også, det kan man godt, også i mange andre lande. Det er ikke fordi, vi er specielt anderledes for det, der angår. Men når du så møder nogen, som vil kristendom, ikke? Der er nogen, der spurgte mig en gang, ikke? Hvorfor går du i kirke? Fordi jeg er kristen. Altså. Bare den udtalelse er jo provokerende. Hvorfor går du i kirke? Fordi jeg er kristen. Jamen, jeg er da også en kristen, jeg går da i kirke. Altså, det er jo det, folk tænker. Jeg går da i kirke, fordi jeg er kristen. Dumt andet, ikke? Men når folk så viser, at de faktisk vil være rigtig kristne, de vil komme i kirke, de vil læse Bibelen, så er det sådan, hvad? Du mener det jo, ikke også? Det synes man lidt er for meget, men det er ligesom også forskellen på, ægte kristne,
Og så de der nikolaiter, ikke? Nikolaiterne, de vil sådan, jamen, vi har det bare sådan lidt fint, ikke? Og tror på Gud. Samtidig. Men det er ikke kristendom. På trods af, at de ovenkøbet nogle gange kan bruge Guds ord til, fordi de tager ting ud af en kontekst, og så bruger de til at dokumentere, eller argumentere for, at de kan leve, som de selv har lyst til. Bare de elsker Jesus samtidig. Nej, det kan I ikke. I skal, man skal også, hvis man ikke kan se, at der er en ændring, hvis man ikke kan se på jeres liv, at I elsker Gud, hvis man ikke kan se det på en eller anden måde, så mangler der bare et eller andet. Ikke? Det gør der altså. Kan I huske dengang for, hvad er det, 15 år siden, der var der havde med det her fænomen, der hed Emergent Church, som var sådan ret populært. Ikke? Og der var der nogen, som sådan sagde, de var meget inspireret af nogle af de her folk fra Emergent Church, og de synes, ja, det var meget spændende, og de prædikede sådan de samme ting fra Emergent Church også. Og så når man sagde til dem, at du er jo du er jo tilhængig det der Emergent Church, så sagde de, nej, det er jeg ikke, det er ikke. Jeg synes, nej, det er ikke. Og så ved du hvad, hvis du går som en and, og du taler som en and, så er det fordi, du er en and, ikke? Så hvis du snakker som Emergent Church og lever som Emergent Church, er det Emergent Church, ikke? Okay, ikke? Så det er der så ikke nogen, der gider have mere, for nu er det ikke moderne mere. Det hjælper heller ikke alligevel nogle menigheder. Alle de her syv menighedsbreve slutter af på den her måde, mere eller mindre. Den, der har ører, skal høre, hvad ånden siger til menighederne. Den, der sejrer ved at give at spise af livets træ, som står i Guds paradis. Hvorfor siger Jesus det her? Den, der har ører, skal høre, hvad ånden siger til menighederne. Det vil sige, vi kan også godt vælge ikke at høre, hvad ånden siger til menighederne. Men vi kan også godt vælge at høre, hvad ånden siger til menighederne. En af de bedste måder at høre det på, det er ved at læse den her. Og hvis man har brug for det, kan man læse den højt. Så kan man høre det endnu bedre. Så Gud har noget at sige til menighederne, hvis de vil høre. Og Gud har noget at sige til dem, der er i menighederne, hvis de vil høre. Den, der sejrer ved at give og spise af livets træ, som står i Guds paradis. Det er ikke alle, der sejrer åbenbart. Hvilket er jo lidt tragisk, fordi i lidt firkantet sagt, så er sejren færdig. Altså, Jesus har sejret for os. Hold fast, og vi skal bare blive hos Jesus for at bevare den sejr. Men det handler selvfølgelig også om at fuldføre sit løb. Johannes, han havde fuldført sit løb. Han havde ikke givet op, på trods af, han faktisk også var blevet forsøgt at blive slået ihjel nogle gange af romerne. Han var den eneste, der overlevede, hvad det angår. Men han havde ikke givet op og kørt hele vejen. Nogle gange så er livet hårdt, andre gange så er det mindre hårdt. Og nogle gange så er det faktisk også ret nemt. For nogle folk, så er det faktisk svært at komme igennem de nemme perioder, har jeg lagt mærke til. Og for andre, så er det svært at komme igennem de svære perioder og omvendt, ikke? Men hvad end vi har svært ved det eller ej, så hold fast ved troen. Hold fast og giv ikke op, fordi Jesus, han vil have os hele vejen. Han vil gerne give sin sejr til os, så hans sejr er vores sejr. Og så vi også kan spise af livets træ igen. Det, som vi oprindeligt er skabt til af Gud selv. Amen. Tak, Jesus, for dit ord. Og tak, at du vil hjælpe os, at vi ikke må give op med vores liv og vores løb med dig. Led du os som kristne og som menighed. I Jesu navn. Amen.